Anholt Havvindmøllepark ligger midtvejs mellem Anholt og Grenaa. Det er Danmarks største vindmøllepark og verdens tredje største. En samlet maksydelse på 400 megawatt, svarende til 10% af Danmarks elforbrug, som typisk ligger på mellem 3.500 og 4.500 megawatt. 111 møller indviet i 2013. Og når vinden blæser, så går det rigtig godt. Så bliver der produceret en masse strøm. 13 sekundmeter, så er der fuld power på 400 megawatt. Det starter ved 3-4 sekundmeter og kobler ud omkring 4-25 sekundmeter. Så der skal supplerende kraftværker på land til at klare det her. Men et syn for teknologi interesseret på vejen fra Grenaa til Anholt og retur. Møller. Jeg tror, det er fordelt på 80 kilometer. Sådan som de fremstår her, ser det ud til, at de sådan ligger meget på linje på rar række, men det gør de ikke. De er placeret i en nøje udtænkte placeringer med henblik på, at de ikke skal skygge for hinanden. Det giver noget med en, jeg tror, det var 1,5 eller 2,5% mere strøm fra møllerne, de er placeret strategisk. Men det beløber sig alligevel til 11 og ca. 100 millioner kroner. Kan det passe? Det kan godt være. 100 millioner kroner over levetiden. Møllerne er oppe i ca. 140 meters højde og 3,6 megawatt per styk. Jeg mener, at det bestrøgende areal, det ligger omkring, det er i hvert fald over 100 meter. Jeg kan lige skrive det på skærmen, men det er nogle store møller. De er lavet på sådan en monopæl, det gule, man kan se fremme rammet ned i havbunden på en 14-18 meters dybde. Så når man har den pæl stående sammen, så monterer møllen ovenpå bagefter. Og i dag er der vel en slag på tasken 6-7 sekundmeter, så de drejer rundt, og de producerer, men de er ikke oppe på det maksimum, som opnås ved 13 meter i sekundet. Og så opad mod de 24, hvor de så kobler ud.